men Cannavale har kun været med i de 3 af dem, og i de 3 der har han scoret 5 mål. Og det bliver nok et spil, hvor begge hold vil gå frem på banen. Her har vi Dino Zoff til venstre. Dino Zoff, legendarisk personlig italiensk fodbold, har stået i mange, mange år hos Juventus. Men det er Maradona, der starter med bolden op, og til venstre i billedet med nummer 11 for Juventus har vi Michael Laudrup. Og så Carrega med nummer 9 fremme med første frispark allerede efter bare 10 sekunder. Og det er jo en turneringsfang, for der begås mange frispark. Ja, det er rigtigt nok, men jeg må sige, at hvad jeg har hørt fra spillerne, så er det, går de meget mere efter bolden, end vi har hørt om. Vi har hørt, at det skulle være enormt godt, men det er altså ikke det indtryk, jeg har fået af det. Og Juventus i angreb. Barbaro. Lav Postini, Michael Laudrup. Sabadov. Og bolden ud til hjørnespark. Jeg tror, vi får det kampens første hjørnespark. Spændende då för en uppblick. Det gør vi, og her der har vi Ja, men det vore bare jo. Barros, der spiller fremragende for Juventus, den mest populære spiller. Klar til at sparke hjørnespark. Igen ud til Barros. Men indkast til Juventus. Et Juventus-hold, der uden tvivl meget frem på banen. Du prøver at angribe, har spillet offensivt hele sæsonen, hvilket passer Michael Laudrup godt. Og i luften her nummer 9, Altobelli 32 år, spillet i Inter fra 76, men kom så her i den her sæson til Juventus. Altobelli verdensmester i 1982. Men som sagt, det bliver nok et spil, hvor man vil se Napoli, hvor bolden hele tiden vil køre igennem Maradona, mens der er 4 mand, at bolden skal køre igennem på midtbanen hos Juventus. Ja, det er rigtigt, og det er nok der både Juventus kraft er, og måske også der, hvor Napolis svaghed er, fordi hvis de kan dæmme op på Maradona, ja, så er det forholdsvis let at stoppe deres spil måske. Men hvor Juventus jo har både Sabadov og Barros og Marocchi, og så selvfølgelig Laudrup også, der kan styre spillet. Men her Diego Maradona med nummer 10. Der er kontrang Sabadov. Givet nummer 10 spilfordeler hos Juventus. Eller i hvert fald den, men første gang har vi Maradona i presset. Sparket ned af Barbaro, der har opgaven at tæmme den første artist, der vel nogensinde har været i fodboldspillet. Ja, det var skægt nok at se, da vi så dem træne i går. Der var det sådan, at Maradona han løb for sig selv. Nu ser vi her i langsom, og det er jo en fantastisk teknik, han har. Det bliver så fældet, men at han løb alene for sig selv og trænet, og det var meget taktisk. Skal vi se, at man sparker på mål helt herudefra. Maradona er jo kendt for sin fremragende sparkteknik. Vi så ham træne udenom en mur, spille bolden op i krydset, spille bolden op under overlæggeren flere gange. Diego Maradona. Og bolden videre ind, hvor det er Cannavale, der kommer frem. Og spor, eller var det Carrega? I hvert fald her, hvor der bare er spillet 2 minutter, ja, så er Napoli foran med 1-0. Fremragende mål. Flimrende lagt aflevering af Diego Maradona. Vi ser situationen her igen. Og så har vi Cannavale fremme og sender bolden forbi målmanden Tacconi, landsholdsmålmand Tacconi. Og foran 1-0, altså Napoli meget overraskende. Der er næsten 1000 på os her, hvor der bare er spillet 3,5 minut. Ja, så er Napoli foran her på udebanen. Det er jo sådan, Diego Maradona ikke har scoret. Han har spillet her 9 gange, men har aldrig scoret her på Stadio Comunale. Men til gengæld har han lavet flere oplæg, nøjagtigt som vi så det nu. Altså Napoli foran med 1-0 efter bare 3,5 minut. Og ja, Juventus har ikke tabt det nu på hjemmebanen. Har kun spillet uafgjort, de har heller ikke vundet her. Og har øvrigt ikke tabt i den her sæson. Men nu får det lidt svært. Maradona. Ja, det er faktisk op af Sabadov. Det er en dejlig starter på, og det er meget atypisk at udholde de sådan til starter så hurtigt. Men det var også lidt af en forsvarsfejl, og som vi har i øvrigt talt med Michael Laudrup om, at Brio, han er måske deres svaghed i nede i forsvaret. Og han fik simpelthen ikke fat i Cannavale. Han var de for skridt hurtigere end Brio, og nåede at komme godt ind til bolden og score. Sabadov.
Og indkast til Juventus. Michael Laudrup. Laudrup, der ligger over fra Cardardine. Ja, det er jo skægt at se allerede nu. De fører nu 1-0 Napoli, og i det her situation, der så vi, at de har ikke en op på Juventus banehalvdel. Men lad os så håbe, at Juventus de kan få gang i deres angrebsspil, så vi kan få en god kamp. Og det er nyt frispark. Frispark begået mod Marocchi. Sabadov. Og så bolden helt tilbage til Sekella. Brio. Og her nyt frispark. Begået af Di Napoli med nummer 8. Di Napoli landsholdsspiller. Faktisk kun en spiller, det er Renica, som ikke er på landsholdet hos Napoli. Her er vi igen Marocchi. Prøver at finde Michael Laudrup. Sabadov, nummer 10. Og til Augustini. Så Maradona i arbejde. Igen ud til Carnaval, men bold passerer sidelinjen og ikke kast til Juventus. Så vi kan se, de prøver også at spille over i Napolis højre forsvarsside Juventus. Og det er der, Michael Laudrup har sagt, de faktisk har måske lidt af en svaghed. Ja, det er rigtigt. Corradini, han er måske også den ene, som ikke har spillet på landsholdet, en af de få af dem. Men jeg mener nu, at Napoli, de har simpelthen ikke nogen svage spillere. Men hvis vi kender Michael, og hvis Michael kan komme i topform, ja, så kan han godt gøre dem svage. Så det må vi selvfølgelig håbe på for Juventus skyld også. Ja, han har i hvert fald virket vældig trimmet i god balance, både psykisk og fysisk. Michael Laudrup, vi har set ham til træningen, hvor han også som Maradona trænede meget frispark, sparkede fremragende, og som sagt brydler af humør og optimisme. Som man også sagde inden den her kamp, at du kan være helt sikker på, at der bliver i hvert fald scoret. Sabadov i arbejde. Og så Kripa, men også Brio tilbage, og til målmand Sacconi. Og Laudrup. Glimrende balance. Og så rykker Sabadov. Den her Galia. Tilbage til Marocchi. Og igen Laudrup. Glimrende gået af Laudrup. Men taklet af Corradini. Og første eller andet hjørnespark til Juventus. Og det bliver Laudrup selv, der sparker. Men lige ind til Giuliani. Og ud til Maradona. Og så fælles Maradona igen af Barbaro. Augustini var det, og det er frispark. Men han spiller også ligesom på det. Maradona prøver at holde på bolden, trække den væk, så Augustini næsten ikke kan undgå at lave frispark. Vi ser situationen her igen. Trækker bolden bag ham, og så kommer Augustini og klart frispark. Di Napoli. Carrega. Carnaval. Hurtig Carnaval. Rykker godt i feltet. Men målspark ud af den situation. Ja, han er fin, Maradona. Han sagde omkring mødet med Sabadov, de hele tiden vil gøre. De fortæller jo hernede for at få Maradona i tale. Så siger de, at Sabadov har sagt noget skidt af dig. Og dertil så sagde Maradona, at den mand kan vist ikke have lært meget kultur i det land, han kommer fra. Og derfor sagde han også, Maradona, at det her, det må blive den kolde krig. Carrega. Men blokeret af Brio. Og så Sabadov.
Laudrup. Og her, der kan vi sige, der fik han af Corradini. Corradini. Og Reinicke. Og så får vi frisparket. Og det var der vist heller ingen tvivl om. Nej, det blev kun til et indkast. Og så et forsøg fra El Tobelli. Her med nummer 7 har vi Marocchi. Ja, det vi har set indtil nu, det er jo sådan et Juventus-hold, som prøver at spille bolden gennem midten næsten hele tiden. Vi har, og det skal vi nok vinde os til med italiensk fodbold. Vi får nok ikke så meget af de der lange afleveringer fra den ene side til den anden. Og det har vi tydeligt set, at Juventus her i starten har gjort. Men det er også mere teknisk betonet hold i år. Juventus, som Michael Laudrup beskrev det. Michael Laudrup, der har bolden her. Sidste år, der var vi som en Ferrari med en Fiat-motor i. Men det år, der kører midtbanen godt. Vi har 4 spillere, der hele tiden kan få den. Og den spiller, der har bolden på midtbanen, ja, han er boldførende, styrende, og så må de andre løbe for ham. Men det er Savarov, der spiller med trøje nummer 10, og som også Maradona gør. Det er jo en vigtig ting hernede fra. Ja, det er fuldstændig rigtigt, fordi her det er simpelthen en tradition. At alle ved, hvad nummer 1 er, nummer 2, nummer 3 og nummer 4. For eksempel kan vi tage en spiller som nummer 4. Der ved man på forhånd, at nummer 4 det er den forsvarende midtbanespiller. Og nummer 10, det er ham, det drejer sig om. Og sådan er det altså også, at hvis man tager en kamp, så får nummer 10, det er jo hans skyld. Så at, uanset om det ikke er det eller hvad. Som dirigenten i et orkester, simpelthen. Marocchi. Savarov. Galia. Ja, så kan man ikke udstraffe det hernede. De piver med det samme, de mange tilskuere, når der laves fejl. Reinicke. Og så Savarov. Prøver at stikke bolden frem til El Tobelli, men lige ind til målmand Giuliani. Giuliani, der kommer fra Verona i den her sæson, er 30 år, og har været holdkammerat med Preben Elkjær. Carnevale. Og så er Carnevale nede. Topscoreren for Napoli. Carnevale, der var tvivl om, hvorvidt han kom på banen her i dag, selvom man har holdt topscorer. Der var tvivl om, hvorvidt de vil angribe med 3 mand, nemlig Carrega og lægge med Maradona fremme, og så også Carnevale. Men som Michael Laudrup sagde inden kampen, at gør de det, ja, så bliver de meget farlige i Napoli, og det har vi jo altså allerede set eksempler på, i det Napoli er foran med 1-0 på målet scoret efter bare 3,5 minutter. Marocchi for at finde Laudrup, men Corradini. Så igen Michael Laudrup. Savarov. Og så klar, frispark her. Det går Reinicke. Det igen kommer slår sig faktisk ind på knæene af Savarov. Meget kort frispark. Ja, det undrer mig egentlig meget, at han tillader sig hårdt spil, fordi man ved det i de her kampe, der er så meget pres på spillerne, og sådan noget, det kan godt udarte sig. Men det er jo, de har en tradition for at give hurtigere gule eller røde kort for at tale i munden inden for holdspil. Ja, det var det, som der var en dansk træner, Jack Johnson, der sagde engang, da han var sur på dommerne. De har for små øjne og for store ører. Men her er målmand Giuliani.
Carnaval. Overlader bolden til Maradona. Men denne gang ikke rigtig adresse på Maradonas kunstner. Sabadov. Kommer Francini med frem. Og så Maradona, og det kan også se en lidt fræk tilbagelægning til målmand Giolani. Sakella. Og så Favano. I kamp med Carrega her. Carrega, brasiliansk landsholdsspiller, 28 år, og kom fra Sao Paulo sidste år. Her Michael Laudrup. Malocchi. Sakella. Og Altobelli, Alessandro Altobelli, og jeg har ved Dino Sof, 46 år, træner for Juventus, og for OL-holdet, det italienske OL-hold siden 86. Og Carnaval, men det bliver Sakella. Sabadov. Gemmer ind til Altobelli. Og indkast til Juventus. Og det kaster Galia. Sabadov. Og vinket for offside. Og Laudrup igen. Michalia. Der kan jo være på gang i spillet for Juventus. Til gengæld går det glimrende for Napoli. Dejlig offensiv i Carnaval. Og ind til Carrega. Og hjørnespark. Ja, de har det også noget nemmere jo. Napoli efter de kommer foran 1-0, så har det kan tillade sig at trække tilbage, og Juventus skal komme længere frem på banen, så de har chancer for netop at benytte både Carnevale og Carrega, som er utrolig hurtige. Maradona i luften. Der var det en aflevering. Carrega. Sakella. Og indkast til Napoli. Corradine. Til det Napoli. Glemmer der overtaget af Barros. Så Malocchi. Og Barros med sig frem, og også Altobelli. Og det er Sabadov. Der gik klart frispark. Denne gang så går Francini, og jeg tror, vi får kampens første advarsel. Det gør vi. Dommer Lanese frem med kortet, så Maradona hen og blande sig. Anfører fra Napoli. Men her der får jeg går klart efter at lave frispark, går direkte på støttebenen på Sabadov, og overhovedet ikke efter bolden, så den advarsel er helt i orden. Michael Laudrup. Kom i højre side. Ja, udmærker det, hvis Michael Laudrup, men for tæt på mål. Spillet 20 minutter, og Napoli altså foran med
mål scoret efter bare 3,5 minutter. Roberto Gallia. Og altså Belli. Og Maradona. Og hvilken boldbehandling, det er han, som om han er magnetig. Og så er klar frispark begået, altså Belli mod Maradona. Det man kalder sammen, svinger begge benene op. Maradona, han er jo en spiller, som får mange slupper, netop på grund af, at han holder så lang tid på bolden. Nu ser vi det her, og der er tydeligt på et start. Men jeg synes også lidt imellem, at det er hans egen skyld, og han indbyder til det. Han indbyder til det på grund af, at hans teknik er jo eminent, og han er lidt at lege for. Og det har vi set et par gange til træning her, hvor han simpelthen elsker at lege med bolden, og det gør han, synes jeg, indimellem for meget i kampen også. Og det er hans egen bagdel. Han får alle de der strammer ved hver gang. Men med den fodboldspiller er det jo. Ja, han er på højre kant igen. Diego Maradona. Maradona, der er 28 år, kom til Barcelona i 84. Kom fra Boca Juniors. Og så her til Napoli, til Napoli, hvor han debuterede den 16. december 1984 i kamp for Verona, i øvrigt, hvor Verona vandt med 3-1. Og det var året før, at Preben Elkjær kom til Verona. Og Europa-Italien, som man selv siger. Det er spillemæssigt, som man nok sige, Maradona har gjort til siden, men han er ikke så populær hernede. Det er det Michael Laudrup, der vil komme igen. Glemmer det fint der, Laudrup. Men ikke rigtig. Han har en aflevering, men der kort kommer til. Og det er Rossini, der tager bolden. Ude på der ved fra banen. Men god fint der, Michael Laudrup, eller Miki, som man kalder det med en spillenavn. Michael Laudrup er jo bare 24 år og i gang med den 6. sæson i italiensk fodbold. Den bliver Juventus. Han spillede jo 2 år i Lazio-foreningen, og det betyder den 11. september 1983. Og det er jo også på Verona, da Michael Laudrup spiller for Lazio, og der kamp vandt Verona med 4-2. Så både ham og Maradona er startet med nederlag til Verona i de italienske turneringer. Situationen er jo den i øjeblikket, at internationale fører den italienske Serie A med 9 point. På anden plads ligger Milan med 8 point. Og så på en til 3. plads ligger Juventus og Napoli med 7 point. Og det samme har Fiorentina i Sampdoria. Og det er lige også de klubber, der tager sammen i den sæson. De klubber, der bekæmper mesterskabet, det plejer at være sådan, der faktisk kun er 2 klubber, der kører mesterskabet, men i år regner man med, at flere kommer frem, selvom Milan er de fleste af de forsvarende mestre med Rosuli, Van Basten og Rijkaard regnes med at være favoritter og regnes for at være det bedste hold i Italien. Michael Laudrup fortalte også, at den eneste kamp, de kan blive spillet offensivt i, det var netop mod Milan. Milan er simpelthen så gode til, at det bliver vanskeligt her. Så er det tilbage i arbejde. Og Marokki med sig. Så er det ikke et byt op i den bold. Og ikke kan. Nu ser vi altså også, jeg tror 8 Napoli-spillere i det startspillet. Diego Maradona. Ja, det er næsten uundgåeligt at få lavet det frispark, fordi man ser, at Maradona får faktisk rigtig godt, før man regner med det, og så kommer han til det. Jeg synes ikke, det var god kort. Han får god kort nu, men jeg synes ikke, det er korrekt, fordi det er lidt op, at Maradona, han faktisk lidt svært hurtigt at komme se det. Han går efter bolden. Jeg synes utroligt, at han får rummet frem og prikker i bolden. I det øjeblik, det er det, han spiller så rytmisk og flot sig. Men advarsel. Advarsel til Pablo. Kamp anden. Og vi frispark til Napoli. Kamp nummer 6, Trikella. Og så kan der være i luften.
men lige ind til målmand, så kan Tacconi. Ja, der kommer foran Brio igen, så man. Så det er meget farligt angrebsvåben, kan det være det. Juventus nummer 8, Barros. Rudi Barros. 23 år, kommer fra FC Porto, en meget populær spiller. Hurtig og arbejdsom. Og Michael Laudrup er, tror jeg, en spil på læsen, når der træner sammen. Han er meget spændende spiller, både at spille sammen med og at se på. Ja, netop det er en spiller, som er lynende hurtig, og han kommer mange gange fri på mål, men man har desværre ikke det der killerinstinkt, som man siger, at han scorer hver gang. Det var hans store problem i Porto, og det er stadig hans problem. Men de siger, at de kalder ham revolutionen hernede i sæsonen. Ja, det er også det Maradona siger, at han skal brede sammen op. At den bedste spiller, der er kommet til den bedste udlænding, der er kommet til den her sæson, det er en Farvald for at være altså ikke Kapperdom. Frispark, og det er Diego Fini. Igen Augustini. Glemmer der spil her, bare Marocchi. Altså Carnevale, men for et eller andet frispark af Brio. Ja, han stod kun 30 meter der, tror jeg. Dommer Lanese vil også have bolden ind på Åsted. Så frispark som Jabe Carrega, brasilianeren Carrega. En frispark som Reinicke sparker. Det er svært at finde medspiller, men også, jeg vil nok sige en meget sikret aflevering tilbage til målmand Chiellini, og heroppe til Tacconi. Tacconi, der stod på mål for Holland, eller mod Holland sidste onsdag, da Italien vandt 1-0 på en mål scoret af Vialli her på det olympiske stadion i Rom. Og så Rudi Barros nede. Så Maradona lidt i diskussion med Lanese. Der Barros her, der er klart frispark begået af Crippa. Agostini. Så Sabarov. Sabarov igen. Agostini. Ja, det er svært, Michael Laudrup markeres tæt af Cardardine. Her igen Sabarov. Han spiller for snævert på, spiller for tæt på Juventus. De har det for nemt. Napoli-spillere kan gå med frem og hele tiden få prikket bolden fra Juventus-spillerne. Carrega, målscoren. Og igen Carrega fri, og Carrega får bolden ind, men der reddes på stregen. Og Carrega endnu en chance, og Carrega sætter bolden i nettet. Carrega har bragt Napoli foran med 2-0 på noget, man vil nok beskrive som et forsvarspik. Men Glimrende er gået igennem i højre siden. God aflevering frem til Carrega, og Carrega sender altså bolden forbi Tacconi for anden gang efter, vi ser igen her,
hvor nummer 2 for Pavaro ikke kommer op til ham. Bolden ind foran mål. Og her der kommer Brio til, men sender bolden igen lige ud til Careca. Og Sacconi her på stor skovtur. Og så med venstrebenet, Careca har bragt Napoli foran med 2-0. Og nu bliver det meget svært for Juventus. Ja, man kan jo sige, at et mål er altid et forsvarsfejl, men her bliver der lavet 2 kæmpe store fejl. Målmanden må aldrig nogensinde gå ud første omgang, fordi han har en forsvarsspiller, der kan hjælpe ham. Og den kan han sparke væk. Og Brio skal sparke den ud over stadion, selvom det er langt væk. Så han bliver helt solgt, Sacconi, og så kan man placeret i forvejen. Og det der, det glimmer der sparket i. Ja, og i hvert fald kendsgerningerne. Her var der spillet nøjagtigt en halv time. Napoli overraskende foran med 2-0 mod Juventus her på Stadio Comunale i Torino. Og Laudrup. Så Brio i luften. Barras. Og så Maradona. Med nyt frispark. Og så billedet der nu vil vi nok få dig at se her. Michael Laudrup på nyt frispark igen. Begået af Cardardini. Og vi vil nok se Juventus storme og prøve at komme frem mod Napoli-målet, mens Napoli her vil køre på kontraangreb med de farlige spillere, de har her. Der er der klar frispark begået af Marocchi mod Kripa. Og så vi ser nu, hvor Napoli er foran, ja, så bliver deres spillere, de bliver liggende. Han filmer godt her. Det er der rent Hollywood i hvert fald, så giver han den ligesom et ekstra ryg. Han bliver faktisk kun taget i skulderen og bliver liggende på banen, og det er nok det, vi vil se frem efter også. Nu skal de lade tiden til at gå. Nu skal de irritere Juventus-spillerne. Til højre i billedet har vi Michael Laudrup. Og her har vi Henry Kissinger siddende midt i billedet med briller. Den tidligere udenrigsminister i USA. Kendt fodboldfan var også til VM-finalerne. Ja, der har han været lige siden 74. Ja, man kan jo sige, at det er måske ham, der har i høj grad fået verdensmesterskabet til Amerika i, hvornår må det blive, 1992, ikke? Ja, 92. 94. Vi slår det op i pausen. Du var selv med i 86. Ja, det er rigtigt. Ja, det har han arbejdet meget for, og det vil også være væsentligt for amerikansk fodbold, altså soccer, som det hedder i USA. Og ingen tvivl om, der vil fremme det, men her der har vi igen tryllearbejde af Diego Maradona. Men denne gang får han ikke hjørnesparke, målspark. Og Sabarov. Det er faktisk første skud på mål fra Juventus side. Men forbi og piften fra tifosisene, fansene hernede i Italien. Ja, de er jo nådesløse. Går det godt, så bliver de tilhjulpet som helte, spillerne. Går det dårligt, ja, så bliver de pævet og ude af. Ja, det er tydeligt at se, at Sabarov, han er spilfordeleren. Men jeg synes, at hvad han har vist indtil nu, det er, at han løber alt for meget med bolden. Og det gør, at medspillerne, at de simpelthen bliver stående, og de venter på det. Og du ikke får noget flydelse, du får ingen flydning i spillet. Og det skal du have nu, især når vi nok vil se et Napoli-hold, som forsvarer med 11 mand nede på en banehalvdel. Carnevale i kamp med Brio. Og målspark. Men da jeg sagde før, at spillerne, folk er meget optaget af spillerne, de er helte, de er næsten skuespillere hernede, så sagde du også, at man går hernede, går man ikke op på banen og varmer op. Nej, det er rigtigt. Det er ligesom om, at det ville være det samme som inde på Det Kongelige Teater, at en sanger skulle stå og scrolle op et kvarter før forestillingen starter. Nej, skuespillerne, de skal først komme på banen lige kort før kick-off. Det skal sætte det der blod i kog her hos tilskuerne, og det synes jeg, det er dejligt egentlig. Ja, der var i hvert fald i en time til halvanden inden kampen, der var der sangertyst fra kyst til kyst, kan man næsten sige. Der blev sunget fra den ene målende, hvor Juventus-fansene står, og mod den anden, hvor jo Napoli-fansene var.
Men i øjeblikket, ja, der er det faktisk kun den fra Napoli, der lader struberne lyde ud over Stadio Comunale her i Torino. Men igen, Napoli spiller, de er 7 mand tilbage omkring eget strafsparksfelt. Og hvis Juventus vil prøve at true Napoli, så skal de nok prøve at spille mere på fløjene, prøve at lukke spillet op og komme ned mod baglinjen, komme bag ham. Og så på den måde skabe noget forvirring i Napolis forsvar. Ja, og det er det, der har undret mig indtil nu, at Juventus spiller sådan set uden højre siden. Jeg har ikke set en eneste gang andet, end da Michael var en enkelt gang var over i højre siden, hvor han prøvede at komme til baglinjen. Siden dengang eller før, der har de ikke haft et eneste angreb over højre side. Og det er altså noget nemt at dække op, hvis du kun skal dække for halvdelen af banen og så ud til sidelinjen i venstre side. Der kan man også se, at de hele tiden trækker over mod højre, hvor det ligger 2, 3, 4 spillere, mens der er plads i Juventus højre angrebsside. Og her har vi netop Michael Laudrup igen over i højre siden. Men Carrega. Maradona. Og så Michael Laudrup. Samadov. Ja, så er han ved at finde Altobelli i midten, men afleveringen for dyb og lidt for højrerettet. Alexander Sakharov. Carrega, tomålsskytten. Glemmer det detalje af Marocchi. Men i hvert fald kan vi konstatere, at det er et meget, meget stærkt Napoli-hold. Napoli, der ovenikøbet har 3 skadede spillere, nemlig Alemão, Bigiardi, der begge har guldsot, og Alemão, der er brasilianer, er taget hjem til Brasilien for at blive behandlet. Og så har det Romano, der har brækket skinnebenet og er færdig for resten af sæsonen. Ja, det er i hvert fald ikke til at se på nuværende tidspunkt. De har været heldige med deres start, men jeg synes i det hele taget, at de spiller klogere og også bedre end Juventus. Triquelia og til Barros. Og så Marocchi. Klubberne spiller ind af Laudrup. Og så bolden til Barros. Stor chance tæt under mål. Men bolden højt over. Ja, Rui Barros, tidligere FC Porto. Portugisisk landsholdsspiller og meget populær her i Torino. Marocchi. Og så Maradona. Dejlig følt aflevering til Carnevale, her nummer 11. Angrebes af Chiquela. Ja, den vej kan man altid løbe. Spillet 40 minutter af første halvleg. Napoli foran 2-0, altså kun 5 minutter til pausen.
Ja, lige ved at finde Carrega fri. Men Brio dækker godt op, og bolden ud over baglinjen og målspark. Og hernede i den her ende, ja, der har vi Napolis fans. Står altså bag Tacconi, landsholdsmålmanden her, der er kommet ind igen efter at Senka er blevet skadet. Og et nyt hjørnespark til Juventus. Og det bliver Michael Laudrup, der skal sparke. Her der har vi i midten med hvid fragt, der forsvinder ud til venstre nu. Vescini, den italienske landstræner, og igen Henry Kissinger. Sekella. Så Savarov. Han holder for længe på bolden, Savarov. Ja, det er ham, der skal få spillet til at flyde, det, som jeg sagde før. Det gør han altså ikke. Der skulle han netop have givet bolden ud til siden. Ja, man kan næsten være enig med Maradona, når han siger, at Savarov ser lidt træt ud. Han har spillet mange kampe. Direkte fra Sovjet, og så hernede til Italien. Det er selvfølgelig også svært første gang. Han kommer fra Sovjet, og han skal vende sig til alt muligt nyt. Mad, sprog, og så fodboldspillet også. Og det er ikke så kollektivt, fodboldspillet her i Italien. Det er mere stadigvæk lidt sydeuropæisk, hvor de siger, at hver mand de lige skal lave sin egen lille detalje. Og han er vant til at spille rigtig kollektivt, hvor hver mand bevæger sig, eller flere mænd spiller bevæger sig uden bold. Ja, det er, de lærer sig op fra de er unge som forsvarsspillere, der lærer de op til at passe deres mand og spore den mand, de skal passe på, ikke. Ja, så har de faktisk vundet kampen for sig selv, og derfor vil man også se, som Michael Laudrup har fortalt det flere gange, at skulle der stå en spiller fri, og du kan gå ind og dække ham op, så er der mange gange, de beholder deres egen mand, for ikke at komme galt afsted, så han måske bliver spillet fri og score. Og på den måde bliver det ret egoistisk, og som du siger, ikke så kollektivt, som det findes i Sovjet, og altså også mange andre steder. Marocchi. Så igen Savarov. Det virker sådan ligesom lidt resigneret Savarov i sit spil i øjeblikket. Laudrup. Det er Agostini. Men svært samtlige Napoli-spillere på nær Carrega ved omkring eget straffesparksfelt, men her er et udmærket skud af Michael Laudrup. Det første Juventus har haft inden for målrammen. Men altså ikke noget gevinst af det. Marocchi. Ja, blot er der overalt ind i straffesparksfeltet. Og så Maradona. Og Cannavale med i venstre side kommer her. Carrega. Og så Carrega fuldstændig alene, og Carrega sætter bolden i nettet. Carrega har scoret til 3-0. Et fremragende angreb styret af Diego Maradona. Carrega kommer frem i højre side, spiller ham godt fri, og Carrega han svigter ikke med usvigelig sikkerhed. Spiller han bolden, og sparker han bolden hårdt flat i nettet. Og Napoli altså foran med 3-0. Vi ser, bliver altså lavet frispark af Brio her. Og så er bolden sikkert i nettet. Og Napoli foran med 3-0. Hvem havde regnet med det? Glimrende spark ind af Carrega. Antonio Carrega. Og ja, der resterer bare et par minutter af denne første halvleg. Og altså 3-0 til Napoli på Juventus hjemmebane her i Torino. Og jeg tror, man skal meget lang tid tilbage, før at Juventus har været nede med 3 mål på egen bane her. Ja, det her mål, det var jo et typisk kontraangreb. En god tackling fra Napoli-spilleren. Lynhurtigt op til Maradona, og Maradona løber en halv længde og spiller den i det rigtige øjeblik. Der er 4 mænd, der rører den på straffesparksfeltet, og indtil bolden ligger ind i målet. Og det kan man sige, det var et virkelig godt angreb. Ikke kun selve sparket, men også angrebet. Og det er det, der er blevet sagt om Carrega i øvrigt, at det siger deres egne spillere, at hvis han ikke har spillet sammen med Maradona, så var det ham, der var super stjernen på hvilket andet hold
overhovedet i hele Europa. Ja, med 2 mål her i første halvleg kan man også sige, at Carrega virkelig har været en stor spiller, i hvert fald præget de første 45 minutter, slået til, hvor han skulle, og scorede altså de 2 sidste mål, efter Carnaval havde gjort det. Blandt andre Atalanta og Como, og kom så til Napoli for et par sæsoner siden, og altså nu træner for blandt andre Maradona. Men det er Juventus, der skal give bold til Napoli. Lad os håbe, det bliver et spil, hvor vi ser Juventus mere fornuftige, sprede spillet lidt mere ud, komme ind bag Napolis forsvar, så vi også kan få set en Michael Laudrup ordentlig aktion. Altså Belli. Og indkast til Juventus. Det tager Di Agostini. Igen altså Belli. Så har vi en ny spiller på banen. Det er spiller med nummer 13. Bruno, som jeg omtalte, der kom ind. Men det er svært at se nu om Brio. Brio er ikke på banen mere. Brio er skiftet ud. Netop med Bruno. Så Dino Zoff har, kan man sige, næsten lyttet til, vi har sagt, og foretaget den udskiftning, som nok skulle til i forsvaret. Savarov, Marocchi, og så Maradona, men igen Marocchi. Og Di Agostini. Altså Belli igen Agostini. Og så en god chance her til Gallia. Der er mulighed. Og Carnaval. Ja, der er fest og stemning nede i Napolis hjørne, mens der er meget, meget stille på de øvrige tribuner. Tricella til Agostini. Savarov for Laudrup, Marocchi. Og så Kripa har Maradona på midten, og også Carrega får bolden her, Carrega. Men lige til Agostini. Og så Savarov. Ja, glimrende dribling, men klar frispark. Ja, men han skulle have spillet den igen. Det er utroligt. Ja, han holder meget på den og vil ligesom indad hele tiden Savarov, i stedet for at prøve at lukke spillet op. Marocchi og Savarov igen. Og her en glimrende aflevering fra Savarov til Gallia, og Gallia sender bolden forbi målmand Giuliani, og reducering her, hvor der bare er spillet 3 minutter, nøjagtigt som i første halvleg. Reducering af Juventus, og det var Gallia, forsvarsspilleren Gallia fremme. Der så vi netop en glimrende aflevering fra Savarov, i ser den her. Ligger millimeter præcis, og Gallia levner ikke Giuliani nogen chancer. Og altså reducering efter 3 minutter. Det er faktisk noget af det bedste, der kan ske for kampen, må man sige, at Juventus kommer mere med i spillet, således at Napoli ikke hele tiden kan spille henholdende, hele tiden kan spille tilbage på banen, som de gør det her. Ja, det var netop en aflevering, som en nummer 10 han skal lave. Han modtager bolden, og faktisk ud af øjenkrone ser han, at Gallia han løber i hullet og spiller den i dybden, og han er helt fri. Ja, det var et helt billigere han fik ført. Det var det. Det var meget smukt. Og igen Agostini. Og målscorer Gallia med nummer 4. Så Barros. Savarov igen. Prøver at komme i skudpositionen, men glemmer der Michael Laudrup ind til Barros. Men også ligneragtigt Napoli-forsvar foden på, og bolden til Giuliani. Men farlige her i starten af anden halvleg Juventus kommer godt frem for at presse spillet ned mod straffesparksfeltet, og lidt hurtige afleveringer har man set her de sidste minutter. Og det gør, at
der bliver krise i Napolis forsvar. Maradona. Ja, man kan sige, at det er helt utopi egentlig. For det første er det udholdet scoret 3 mål, og nu er det nummer 4, den forsvarende midtbanespiller, som reducerer. Så man kan sige, det er ikke, hvad man er vant til hernede i Italien. Men det giver lidt mere stemning. Juve råbes der på Stadio Comunale. Hvor der er 67.000 tilskuere, og jeg kan fortælle, at de dyreste billetpriser, de er 700 kroner. Det koster der at sidde på hovedtribunen, men der skal også lige fortælles, at det er til 2 kampe, men der bliver gjort det sådan, at for at komme ind og se den her store kamp mod Napoli, ja, så var man tvunget til at købe billet til også den næste hjemmekamp. Og så koster det 350 kroner at stå eller på siderne af tribunerne, og også på lægterne bag målene, ja, der er billetpriserne højere, de er op mod 100 kroner. Galega. Så glimmer der ud til Kripa. Men så en gang skyld ingen af de farlige Napoli-angribere med helt fremme. Og Barras. Og så giver den klar frispark. Denne gang er Barras mod Ferrara. Altså igen lidt diskussioner. Det er jo varmblodige folk, vi har med at gøre hernede i det italienske. Jeg kaster sig klart ind i Ferrara. Barras. Maradona i kampen med målscorer Galia. Ja, så er det Carrega, der er i græsset. Ser situationen igen. Ja, han slår faktisk til ham, Bruno, med venstrehånden. Flad øretæv. Ja, det kan man roligt kalde det. Og det er jo også sådan, at der i italiensk fodbold, ja, der deles meget ud. Der slås meget med skuldre eller med albuer, og også med hænderne, dommeren ikke ser det, og som Preben Elkjær fortalte det, så skal du se nogle gange, hvad der sker nede i de tunneler, vi går ud af ned mod omklædningsrummene. Der er der faktisk mange små dueller fra banen, der lige får en sidste et afsluttende hug. Der er faktisk slåskampe decideret nogle gange, siger Preben. Carnaval i luften, men også Bruno, og så Michael Laudrup med tilbage. Agostini. Bruno. Marocchi. Glimmerne stukker frem til Barras, men der fælles Barras af Kripa. Kripa, der må betegnes som sådan en, gennemsnitsspiller i Italien. I hvert fald blandt stjerner. Han er spillet på OL-landsholdet for Italien, men er blevet handlet for hele 40 millioner danske kroner, og det siger lidt om niveauet, det siger lidt om priserne hernede, Kripa, som vi har her til venstre i billedet. Carnaval. Og indkast til Juventus. Det bliver til Napoli, kan jeg se på flaget. Igen Savarov. Agostini. Til Savarov. Der er bold i nettet. Fremragende
scoring af Savarov. Herefter 10 minutter spil. Savarov vil spille et flot fri af Giorgostini. Først aflevering fra Laudrup til Augustini og så videre indtil Savarov kaster sig frem og Klimmerne styrer med indersiden over mod den ene målstolpe og altså reducering til 2-3. Her afleveringen fra Augustini og se så Savarov kommer frem her. Og Klimmerne får en dreje bolden ud. Giuliani er uden chancer og 2-3. 10 minutter er spillet her anden halvleg og altså 2 mål inden for de første 10 minutter igen. Fremragende scoring, og Juventus får alvor med i kampen igen. Det er ikke mange, har jeg regnet med, efter de første 45 minutter. Og vi har sådan set set inden for de her 10 minutter, hvorfor at de har købt Savarov. Fordi i første halvleg synes jeg efter min mening, at han var en af dem, som var manden, som egentlig gjorde spillet meget gennemskueligt for Napoli og fange Juventus-spillerne op. Men han har lavet en genial aflevering, og så det her fantastisk flotte mål. Så man kan sige, at der er lidt revanche. Vi har faktisk lige siddet og svinet ham til det. De har været lidt efter ham på grund af hans driblinger, hvor han ikke fik afleveret. Men jeg må så sandelig sige, at han er kommet godt tilbage. Og så Michael Laudrup, men også Corradini. Ja, det kan da være, at han kan forstå dansk, så han har hørt, hvad bliver sagt. Han skulle slippe noget hurtigere. Han har i hvert fald gjort det fremragende, det må man sige. 5 mål, og der resterer endnu en halv time af denne topkamp. Koldkrigskampen, stjerneopgøret og alt, hvad den er blevet kaldt hernede. Og her har vi igen Kamil Kiesen, der var manden med brillerne i den mørke frakke. Og frispark til Juventus, og det er Augustini, manden, der spillede Savarov fri. Ind i feltet der Michael Laudrup. Tobelli. Carregan skal de passe på. Der klipper af det. Og så kommer Favaro til. Og indkast. Vi ser situationen igen. Jeg tror nok, der er lidt med albuen. Ja, men han smider sig ned. Og der så vi netop dommeren. Han kom styrtende hen til mig at sige, at han ikke skulle smide sig ned, ikke? Jeg kender det. Jeg har nemlig prøvet at få et gult kort. Kan jeg huske Mexico en eller anden gang. Det er også for at smide mig ned. Så det kan denne dommer altså heller ikke lide. Nej, selvom der er meget skuespil hernede, så er dommerne så åbenbart også opmærksom på det. Her er Carnaval. Glemmer det driblet. Og så skal der næsten blive gå frispark mod, om det gjorde der ikke fløjte. Bruno. Marocchi. Barros. Så det er Augustini, men den aflevering på tæt på. Og i stedet Carrega på midten her. Carrega fuldstændig alene. Carrega sender bolden i nettet. Fremragende helflugt, og han løfter bolden over efter en aflevering fra Kripa. Kripa spiller ham fuldstændig fri, og Carrega scorer sit 3. mål i denne kamp. 2-4 lige efter Juventus-spillerne var kommet tilbage. Her ser vi igen den glimrende aflevering. Det er Di Napoli af det, og så Carrega løfter bolden over en chanceløs Tacconi, der kommer på halvdistance, og hermed Napoli foran med 4-2. Fremragende detalje. Spørgsmålet er, om Zuccani og Tacconi skal gå frem der. Næsten helt frem i bolden, eller skal han blive stående? Ja, men det er meget svært for en målmand i den situation, fordi bolden drejer nemlig væk på målet. Og du må regne med, at han kommer styrtende ind i bolden. Og han løb ud i første halvleg ved det andet mål. Og det han sidder selvfølgelig i baghovedet på en målmand, hvis han har lavet en fejl i en kamp, ikke? Men jeg synes ikke, at man kan bebrejde ham i det her tilfælde. Og så er Tobelli. Der ligger rigtig nogen med. De Augustini med fremme. Men ikke tæt nok på bolden, og så Carrega i luften. Tre mål og 4-2. Hvem havde regnet med det? Fra italiensk fodbold 6 mål. Og der er spillet 14 minutter af anden halvleg. Ja, vi kan da være lykkelige for, at han tog Carnevale med igen. Eller tog ham med fra starten af. Selvom han måske gerne ville have startet med lidt mere forsvarsmæssigt spil. Og det undrer mig egentlig, at han ikke havde skiftet ud i pausen for den 3-0-føring, så tænker man, okay, så hernede i hvert fald, ikke? Det skal vi holde på, og så en forsvarsspiller ind. Men det har han ikke valgt at gøre, og det er vi meget, meget glade for. Ja, det er helt sikkert. Underholdningsværdien har i hvert fald været ret høj. Må jeg sige, meget dejlig offensiv fodbold, gode detaljer og fremragende mål. Men her indkast til Napoli.
Ja, jeg tror, der var hånd på bolden, i hvert fald. Er der vinke, linjevogteren vinker mod Di Napoli. Og så rykker Michael Laudrup for bolden her. Og glimrende førstegangsaflevering, men altså Bailey lidt for langt væk fra bolden, som Fusi kan sende ud til indkast. Ja, det er ikke meget, vi har set til Altobelli, men det er jo sådan en snigskytte, som man kalder en rigtig typisk center for, som egentlig ikke er ret meget spillet, og kan virkelig lidt uheldig for derefter lige pludselig og få tilspillet sig chancer og muligvis score også. Og igen Maradona, men denne gang Lise Reinicke, så Marocchi. Godt dobbeltpas, og Barros ved at komme fri. Sabalov. Og frispark til Juventus. Netop fra en position, hvor vi så Juventus-spillerne træne, hvor vi så, det var Michael Laudrup, der primært sparkede, men også Sabalov. Og det er da også det er Sabalov, der står ved bolden sammen med Laudrup. Nej, Marocchi er det. Laudrup oppe ved straffesparksfeltet. Men det ser ud som om, det bliver Sabalov, der skal sparke. Løber altså Bell ind i feltet, så sparker Sabalov. Men nøjagtigt som ved træningen højt over mål. Så man gjorde det faktisk i 80% af tilfældene, han sparkede. Men det er sådan set meget normalt hernede i Italien, at der bliver trænet så utrolig meget på frispark. Nu har vi været hernede en uge, og vi har været til samtlige træninger faktisk. Og der vil se, at hver eneste gang står de næsten en halv time bagefter og sparker de der dødboldsituationer. Og det kommer så simpelthen af, at der bliver normalt, ikke i dag, heldigvis kan man sige, givet meget få chancer væk. Og de simpelthen skal prøve at udnytte de der dødboldssituationer endnu bedre end for eksempel i Holland. Ja, når de træner, så har de nogle figurer, som er lavet i skumgummi, som bliver stillet op, altså på menneskestørrelser, som bliver stillet op i en mur, og så skal de sparke udenom de figurer. Nyt indkast til Juventus. Ja, der står mange blå spillere derinde. Og derfor svært at ramme. De bevæger sig også lige lovligt lidt, synes jeg, Juventus angriber. Men her der har vi Di Napoli til Carnaval. Og Sabalov med tilbage. For at prikke bolden glimrende her. Michael Laudrup. Og så igen. Ja, det er altså Belli. Og så Marocchi. Og så Sabalov igen. Så rykker Barros. Ja. Men også her altså Belli. Men tøver lidt for længe, og Fusi kan sende bolden ud over baglinjen til indkast. Der så vi det virkelig igen, hvad han kan, Sabalov her. Ser egentlig hullet før nogen andre og stikker den dybt. Og han skulle nok have skudt første gang med venstre, Altobelli her. Ja, fremragende dyb aflevering i hvert fald. Men den gang til gengæld uden mål og med. Og målspark. Maradona. Og så vi lige glemt af Laudrup, men spillemæssigt synes jeg ikke, det er så meget, vi har set til din gamle kompis Michael Laudrup, Frank.
Nej, og det har sådan set været et lille problem, tror jeg, for ham selv. Her sidste år, hvor han ikke scorede et eneste mål, hvor han i mine øjne har været nede i en spilmæssig krise. Jeg vil ikke have set det, som vi måske har forventet af Michael efter Mexico i 86, hvor han som 21-årig slog rigtig igennem. Men bulletinerne hernede fra i år har været, at han spiller meget, meget stærkere end sidste år. Men det har vi desværre ikke rigtig set noget til i dag. Ja, han ligger langt fremme i Napolis højre forsvarsfløje som regel, og dækkes meget, meget tæt op af Corradini. Så har vi igen Sabarov. Igen en god aflevering til Augustini. Og så fuldstændig fri Galea. Galea, der scorede Juventus første mål, fik her en stor chance igen. Var fuldstændig alene, men lige længe nok ham at få trykket af. Han skal prøve at sparke første gang, det er mine øjne. I Strasbourg-feltet i Italien her, der får du ikke meget plads og tid. Og så Maradona. Hvad gør han? Igen glemmer der præcis afleveringen til Carnaval, der kommer over i venstre side. Igen Maradona. Prøver hele tiden at finde Maradona og spille ham, så han kan styre spillet. Carrega, tremålsskytten. Jeg tror, det var første gang, vi så en aflevering over 30 meter i dag. Den her fra et skift, kan man sige, ikke? Ja, så hiver vi lidt i trøjen. Ja, det bliver svært for Juventus nu. Begynder Napoli at lade bolden køre fra mand til mand. Prøver bare at holde på den. De skal ikke rigtig mere. De har scoret 4 gange. 4 gange på start til Comunale mod Juventus. Der skal man mange år tilbage, før siden det er sket. Eller før det er sket. Og her manden bag det hele, Diego Maradona. Og Carnaval i luften, Carrega. Igen Carnaval. Så er det Augustini. Bøtte lige gjort lige svært nok til sidst. Og Laudrup. Glimrende spillet her med Rocchi til Laudrup igen. Jagter til Carradine, og så må der være klart frispark. 2 mand, men Corradini her får fælde Laudrup. Og dommer Lanese har fløjte. Til Augustini sparker. Marokko lige ved at komme fri. Så Bruno. Tak. Gallia er det. Ja, vi vil nok se måske, at Juventus prøver med nogle høje bolde. Men før tiden, hvor de, hvis det var knive, så kunne de sende Brio op, som de har taget ud. Der har de sådan set ikke rigtig nogen, som er rigtig gode i hovedspillet. Ja, igen får Maradona et ordentligt skub, og jeg tror, det fører til en advarsel. Og selvom Maradona er god i ansigtsbilledet, så tror jeg, at den her, det var ikke en, der var på trøstedrangen. Bruno er det. Og Maradona på ny i græsset. Ja, det er selvfølgelig også en dumper for Juventus. Efter at have været 3-0, så lige pludselig så kommer det på 3-2, og det giver en enorm gejst jo. Og hvis man tror, at man er inde i kampen igen, så bliver det altså scoret til 4-2. Og det er ligesom, om man kunne mærke det, siden de 4-2, så har de ikke haft noget overhovedet. Ligesom om, at de har mistet troen på det, at de kan vende slaget. Så vi lige frisparker her i langsom gengivelse igen, og vi så, hvordan at Bruno går klart på benet af Maradona, som ligger her. Men ellers er det normalt, sådan at spillerne siger, at der spilles mere på bolden. Det ser voldsommere ud, end det egentlig er i Italien. Hvorimod i Spanien, hvor du har spillet, Frank, der kan det være meget grovere. Det er ganske rigtigt, fordi at i Spanien, der er de ikke taktisk stærke.
Det vil sige, at mange gange så kommer de ind i nogle situationer, hvor de ligger for langt fra deres mand, eller de dækker simpelthen ikke godt nok op, og presser er det samme i Spanien som her. Det vil sige, at han skal ned, og så knaller de ham ned. Og her, der ligger modspilleren så tæt på manden, at han mange gange godt kan nå at rive fat i tøjet i stedet for, og undgår det der, hvor man siger de rigtig grove frispark. Og det undrer mig, fordi vi har altid hørt om enormt hårdt spil hernede fra, men de siger egentlig alle sammen, både Maradona og alle sammen siger, at der er hårdt spil, det er meget svært at spille, men de spiller næsten altid bolden. Og Maradona er på benene igen. Men her er Careca i luften. Og så Kripa. Og Savarov. Barbaros var det. Og så Laudrup. Og så er det Savarov. Altobelli. Men den var af bagvejen. Og målspark. Der var igen en god aflevering af Savarov. Og det er ligesom om, måske han får at vide, at han skal slippe den hurtigere. Og jeg synes, at så kan man virkelig se, hvor god han egentlig er. Jeg mener, det er en af, vi så det under EM, hvor han var en af de absolut bedste spillere under EM her i Tyskland. Vi kan også fortælle, at Savarov ikke var med i men nok den største kamp, vi spillede med jeres landshold, Frank, nemlig 4-2-sejren i Københavns Idrætspark i 1985, juni 1985, hvor det jo blev til en sejr på 4-2. Men til gengæld kom Savarov med i returkampen i september samme år, hvor Sovjet vandt 1-0, og Savarov, som du fortæller, var en af de bedste spillere, en af de mest fremtrædende spillere. Ja, det er det med i Sovjet, der har de lige så mange fodboldspillere, som vi har af indbyggere derhjemme, 5 millioner. Det er ligesom en dåse. De har sådan 3-4 hold på dåser, som de lige river op, og så kommer der nye ud. Det er utroligt. Men de må også have mange fjatter efterhånden, for det er jo en kendskærning, at når de nu sender spillere, som de gør ud af landet, hvad der jo først er begyndt på de senere år her, Savarov var den første russer i italiensk fodbold, så er det jo blevet sådan, at den første russer i Sovjet, den er været fin. Men i Italien, og der er det jo sådan, at i stedet for, at man giver decideret overgangssum, ja, så handles der nøjagtigt, som det blev med Boniek, der kom her til Polen, så gives der licens af Fiat-fabrikkerne, således at de kan lave flere biler og lave flere vestligt designede biler. Ja, det siges jo, at de er blevet så glade for Fiaterne, at de også godt vil købe. De vil også godt sælge Protasov og Mikhailichenko. Og det ved jeg ikke, om det er løsrygter, men det kan man sige. Og det er Juventus, der vil købe dem begge to. Spiller de knap en halv time. Napoli foran med 4-2 mod Juventus her på Stadio Comunale. Barbaros. Marocchi. Ja, hvad der sker for øjeblik op på måltavlen, det er ligesom om, at Juventus og Napoli har scoret. Men det er simpelthen det, at Milan er bagud 1-0 på hjemmebane. Mod Atalanta. Mod Atalanta. Det er vel nok en kæmpe overraskelse. Men det er frisparker, det er Michael Laudrup, der står ved bolden. Samtlige spillere på nær Carnaval og Trikella. Op omkring, eller op i Napolis straffesparksfelt. Så en god aflevering fra Savarov igen. Og målspark. Ja, kampen faldet meget i tempo, kvalitet i øjeblikket, eller i hvert fald de sidste 10 minutter kvarter her.
Men det kan man vel også forvente, når der er scoret 4 mål på i udebane af Napoli, så skal de ikke rigtig lave mere anden af tiden til at gå. Nej, og Juventus har svært ved at komme i gang. Ja, vi har netop set en for mig en fantastisk flot team fodbold. Og som sagt, tror jeg, at Juventus ikke rigtig tror på det. Og Napoli, de vil bare have det sidste kvarter til at gå. Så man kan ikke sige, at den er faldet. Men sådan er det simpelthen. Det er jo taktik. Og fuldstændig rigtigt på Napolis side. Da Juventus-spillerne havde lige nøjagtigt fået hovedet op af vandet, så blev det presset ned igen, kan man sige. Så scorede Napoli til 4-2 efter reducering 2-3. Ja, det ser enkelt ud, når Maradona gør det. Behersker stort set alt, hvad man kan tænke sig til med en bold. Da vi så ham træne, ja, så kan du huske, at han sendte den højt op i luften, og så lagde han den død som en fasan, der faldt ned efter at være ramt af en jægers havlbøs. Ja, så skal vi have en ny udskiftning denne gang hos Juventus. Og ind kommer spiller med nummer 16. Det er Buso. Buso erstatter altså Belli. Buso er kun 19 år. Debuterede i 86. Det var en kamp, hvor Juventus spillede 1-1 med Fiorentina. Ja, så havde vi også en kameramand på jagt her, kunne vi se. Det var i hvert fald lidt rundt billede. Galia. Og god aflevering til Michael Laudrup. Men her kommer Reinicka ud, og jeg tror, der er straffespark. Det er der er fløjte for straffespark til Juventus. Reinickas tackling af Michael Laudrup bliver takslet af dommer Lanese til straffespark. Og hermed får Juventus yderligere en mulighed. Der er 14 minutter tilbage af kampen. Vi ser situationen igen. Michael Laudrup får afleveret, eller får tippet bolden op, og jeg synes i øvrigt, det er i orden. Han kan nå frem til bolden igen, hvis ikke han væltes. Klemmes mellem de to forsvarere. Det er Corradini, som jo er hans private oppasser. Og så var det den anden spiller, var Reinicka. Og altså straffesparker, det er Maradona bestemt ikke tilfreds med. Og det er jeg sådan set heller ikke, må jeg indrømme. Jeg synes ikke, der er straffespark, men det er sådan noget, at man må vende sig til hernede også i Italien. I Italien bliver der nemlig givet straffespark, hvor sådan set den ligger. Jeg synes ikke rigtigt, han skubber ham måske lidt. Nu ser vi det igen. Det spørgsmål er, hvis han går frem til den bold, hvis ikke han bliver trukket ned af ham, så kan han nå bolden igen måske. Og så har han det, synes jeg, inden for spillerafstand. Jeg synes selv, det er meget, meget hårdt dømt. Men det er hjemmebane, og det er godt for kampen. Dømt er det i hvert fald, og Di Agostini står ved bolden. Di Agostini, landsholdsspilleren, gik ud i kampen mod Holland. På grund af en skade, men altså med her har spillet udmærket i det venstre forsvarsside. Og for Giuliani, en anden landsholdsspiller, og der bliver sikker scoring af Di Agostini, og reducering til 3-4. 3-4. Og Juventus altså igen ind i kampen, har gode muligheder for at komme med, i hvert fald for at gøre det sidste kvarter, de sidste 14 minutter meget spændende, men der er lidt tumult i øjeblikket nede i straffesparksfeltet. Det er igen de Napoli-spillere, der er henne og tale med dommer Lanese. Og jeg tror, det udløser et kort til Ferrara. Her ser vi scoringen igen. Meget, meget sikker scoring. Og så sendes bolden ud af banen af en Napoli-spiller, og det takseres til en ny advarsel. 2 gule kort og et straffespark, det må man sige. Det er ikke det bedste, der kunne ske for Napoli. Men fortsat foran med 4-3. Og advarsel til Di Napoli, der sørger for scoringen til 4-2 ved at sende spille Carrega fuldstændig fri i Juventus straffesparksfelt. Nu 12 minutter tilbage, og 4-3 til Napoli. Ja, der har vi har simpelthen fået alt, hvad vi kunne ønske os indtil nu. Det er jo helt utroligt, så nu bliver de sidste 10 minutter også enormt spændende. Ja, Juventus vil nok lige prøve at lægge endnu mere pres på Napoli. De skal gøre det. Det er jo sådan, de har ikke tabt på hjemmebane her, men de har så sandelig, de har heller ikke vundet i den her turnering, hvor der er spillet 5 kampe. Det er den 6. vi er i gang med nu. Og Napoli har kun spillet, eller Juventus har kun spillet 2 gange hjemme, og de har spillet uafgjort begge gange. Maradona
Carrega. Og hjørnespark. Ja, men til gengæld kan man sige, at der bliver scoret mange mål, når Juventus spiller. I sidste udkamp vandt de jo 3-4 i Bologna, så det er, og i dag har vi indtil nu set 7 mål. Det er jo ligesom derhjemme jo. Ja, der er ikke mange, der regner med, at der bliver scoret så meget i Italien, men det er jo også kun i få af kampene. Men der er også sket det i den her sæson, at flere og flere holdene går over til at spille zoneopdækning, og det gør, at der bliver mere plads, der bliver mere offensivt fodboldspil. Og så tror jeg, Maradona var ude i lidt tak for sidst her mod Agostini. I hvert fald fløjte for frispark. Savarov. Spil hurtigere og mere direkte Juventus. Så Laudrup. Så har vi en ny udskiftning, og det er denne gang for Napoli. Og ind kommer forsvarsspilleren Cananzante. Cananzante, og jeg tror, det er din Napoli, der skal ud. Det er Diego Maradona. Maradona er det. Maradona går ud. Maradona forlader banen. Har også fået en del knups. Det er i hvert fald, der sker ansigt. Ryger det lidt i smerte. Men også en spiller, der, ja, jeg kan sige, han ligger ned med, han står op, men han får i hvert fald mange ture. Cananzante er 23 år, han har kun spillet i Napoli. Antonio er han til fornavn og kom til Napoli i 1980. Og det er Carrega, tremålsskytten, der står ved bolden. Sammen med Cananzante. Og Juve lyder det. 8 minutter tilbage. Carnavale i luften. Men offside. Frispark. Agostini. Savarov. Så det er svært for sig selv, Juventus-spillerne i øjeblikket, men det presses også af Napoli. Langt fremme på banen. Gen Savarov. På det tidspunkt i kampen, hvor det er meget hektisk, der kun mangler 8-10 minutter, der skal de simpelthen prøve på at spille ud på fløjene, og så ikke noget med at drible, men så smække den ind i feltet, og så håbe på en tilfældig bold. Det var flot tilfældigt. Det var okay. lidt. Men ja, fordi så kan de samtidig lægge pres på dem. Hvis de sætter 2 fløje, en i hver side, 4 midtbanen spiller lige op på midten af banen, og så 2 helt fremme. Og så kan de sådan set holde bolden i spil op på modstanders banehalvdel. Det er selvfølgelig risiko, fordi så bliver du nødt til at spille mand-mand nede i dit eget forsvar. Men det mener jeg godt, man kan tillade sig, når man er 3-4 bagud, og der kun mangler de her 7-8 minutter. Med nummer 9, Carrega. Carnaval, nummer 11. Glimmer gået fri. Der er han med i feltet. Carrega kommer frem, og så skubber sig ned, og vi får et nyt straffespark. Der er begået straffespark af Tricella mod Carnaval. Carnaval trækker sig glimrende fri af 2 forsvarere i højre siden. Kommer ind i feltet, hvor han væltes af Tricella og et nyt straffespark. Ja, der må jeg nok sige i det her tilfælde, at det kan godt fløjte for.
nu ser vi det selvfølgelig også lige præcis i den vinkel, som er bedst for os. Som dommeren også ser det, ikke? Som dommeren, han rammer ham jo på hoften, ikke? I stedet for at lade ham køre. Og nu er det sådan set lidt spændende at se, fordi normalt så er det jo altså Maradona, der sparker strafspark. Ja, men den her gang bliver det Renica. 26-årige Renica, der kom fra her fra Torino. Og Renica sætter bolden i nettet og øger til 5-3 for Napoli. Utroligt. 5 mål af Napoli på udebane mod Juventus. Og nu må man sige, nu må den kamp være afgjort. Renica sikker scoring, sparker faktisk midt i målet, men Zacconi vælger at gå til venstre, som om han er klar over det. Renica. Og selvom Laudrup her har bolden, ja, så må vi konstatere, at han har hans holdkammerater. De ikke kan nå at vinde det her spil. De har 4 minutter tilbage, så bliver det i hvert fald mere end morsomt, hvis de skal have udlignet her Laudrup. Men 5-3 til Napoli. Og det var ikke mange af os, der har regnet med, Frank. Eller nogen af os, der har regnet med. Nej, det er utroligt. Det er dejligt at starte vores italienske sæson sådan. Nyt frispark til Juventus. Og så går spillerne og driller hinanden lidt, kan man se. Holder lidt igen på bolden. Gemmer den. Napoli-spillerne. Men Augustini klar til at sparke frisparket. Og kommer ind. Det er Favelo, der var lige ved at komme fri. Men her i stedet for Carrega. Fremragende driblet. Carrega kommer her, der var det Napoli. Men chancen spildt, og Bruno. Ja, sådan som Napoli har spillet i dag, så har det har været en stor overraskelse for mig, at de spiller så godt på udebane. Og det undrer mig i den grad, at Maradona selv sagde til mig i går, at han egentlig ikke regnede med, at vi kunne blive mester, fordi sådan som de har spillet i dag, der er det absolut en af de største kandidater, tror jeg, til mesterskabet. Ja, Maradona havde Milan som favorit. Han havde Milan og var meget, meget begejstret og meget stor respekt for Milan. Men hvad vi så før, så var Milan på hjemmebanen skuffende bagud med 1-0 til Atalanta. For altså her helt forrygende Napoli foran 5-3 mod Juventus. Og der er bare 2 minutter tilbage på mit stopur på stadionuret. Ferrara. Og så Marocchi. Galia. Der er lidt forvirring i øjeblikket. De søger også igen ind mod midten, Juventus-spillerne, i stedet for at komme ud på fløjene. For åbne spillet. Især når det går i kontraangreb, hvor Napoli-spillerne lå forholdsvis langt tilbage, eller fremme på banen. Ja, jeg synes sådan set, at man har Juventus hold, at de spiller overraskende udisciplineret i dag. Ikke alene med de fejl, de har lavet, men sådan set også, at ser vi her, han er fuldstændig fri til at tage imod en aflevering. Og det er ikke det, man er vant til, når man tænker på et italiensk hold, hvor forsvarsspillet er lige så stor kunst som angrebsspillet. Det er Carnavali-arbejde. Fælles af Favelo. Og nyt frispark. Her hvor vi kører ind i kampens sidste minut. Og med cigaretten midt i billedet, ja, der har vi træner Bianchi. Napolis træner. Og så Kripa. En aflevering over, måske den længste vi har set i den her kamp. Over 2/3 vandlængde tilbage til målmand Giuliani. Giuliani, der er anden målmand på det italienske landshold i øjeblikket efter Zacconi, Juventus målmand. Dino Zoff. Ja, selv jo målmand, gammel målmand, og kan bestemt ikke være tilfreds med et forsvar, der lader 5 bolde gå i nettet på egen bane. Nej, og det er også problemet hernede jo, det ved vi. At hvis man tager en enkelt kamp eller to, ja, så sidder man lidt løst i sædet. Og de har ikke vundet på hjemmebane. Nu tager de deres første hjemmekamp. De lå
3 mål gå ind i sidste søndag, så nu 5. Så det er et spørgsmål om, hvor lang tid at Juventus tilhænger, og det vil sige også deres ledere, de kan gå til af det. Til Augustini. Og så vil jeg se, så den ordinære spilletid udløbet nu. Spiller vi på den tid, dommeren har lagt til. Samadov. Det er igen forlåst. Bliver svært. Kan se hele tiden. Så søger Napoli-spilleren op mod den mand, han næsten ikke kan undgå at spille. Lukker sig ind. Samadov har bolden igen. Og så her, der har vi en lidt løs aflevering i Napoli-forsvaret. Men ingen fare på Per. Bolden i sikre hænder hos Giuliani. Nu spiller 1 minut over tiden. Men flot fodboldkamp er der vidne til. En meget flot premiere, kan man sige, for os. Og ja, italiensk spil. Forsvarsmæssigt for Juventus vedkommende ikke så godt. Men til gengæld mange fine detaljer og 8 flotte mål. Og så har vi helt fremme her Canonanze. Barocchi. Til Galia. Prøver at finde Barros. Men det bliver altså for nemt for Napolis forsvar inde på midten. Kan næsten klumpe sig sammen lidt omkring straffesparksfeltet. Carrega frem til Carnaval og Taccone. Og så her, der lyder dommer Laneses fløjte.